Og efter nogle gange blev jeg træt af at gå op og ned, så nu får hun selv lov at komme op med den. Kigger herud, så er der ret mange mennesker i dag. Og ja, vi har været deroppe, men der skulle jeg ikke nyde noget af at filme. Hej! Skal du prøve mere? Ja. Var det sjovt? Ja. Wow. Så sæt dig ned igen. Men, Sæt dig ned. nu må jeg sætte. Huh? Yes. You want this one? No. No way. Not again. I thought I was dying. Ja? Her kigger.